så, Hans? Er du klar? Til hvad? Vi skal lave reportage. Dybdegående journalistik. Det var det, jeg snakkede om sidst. Vi har fået et tip fra et fan af showet, der siger, at på den her beliggenhed befinder sig folk ulovligt. Og det vil jeg, Hasse og Havn gøre noget ved nu. Kom så. Herinde befinder sig muligvis nogle mennesker, som ikke må være her. Og det skal vi gøre noget ved. Kom med. Er du frisk? Nej, altså vi kan sgu da ikke gå derind. Ja, okay. Så bliver du og holder på mappen. Og så går vi ind. Andreas, kom med. Vi står nu her på gerningsstedet. Og gerningsstedet, det kalder jeg det. Vi er muligvis fundet en kriminel. Nu kom med. Undskyld. Jeg kommer fra TV-kanalen. Nu prøver jeg at sige til den kriminelle, at... Har du noget has? Nej. Kom med. Du bliver nødt til at... Jeg bliver nødt til at bede dem om at forlade området. Du befinder dem ulovligt på området. Hvad hedder du? Hallo? Er der en gang i, Hasse? Det vi vil foretage os, det kaldes en civil anholdelse. Hvad er dit navn? Høj for helvede. Jeg bliver nødt til at vide, hvad dit navn er. Kaptajn Morgan. Kaptajn Morgan, kender du dine rettigheder?